Hej. Mange danske golfklubber har vendt positivt tilbage omkring Danmarks nye golfbetalingssystem. Derfor vil vi gerne vise dig, hvordan du som spiller vil kunne opleve systemet ude i golfklubben. Det er sådan, at i klubben vil du på en touchscreen, fuldstændig som du kender det fra når du bekræfter din tid i Golfbox og i Golf4Works, møde et skærmbillede. I det her tilfælde, når du skal betale green fee, så ser det sådan her ud. Når du er ved touchscreenen, så starter du simpelthen med at fortælle, hvilken green fee pose ID du spiller på. Det kunne for eksempel være 10, 10, 10. Derefter indtaster du en e-mail. Det er den e-mail, vi kan sende en kvittering til dig på. Og så slutter du af med at betale eller skrive det beløb, du skal betale for green fee. Det kunne for eksempel være 300 kroner. Eller måske 330 kroner, hvis du skal have en trolley med. Det du ikke kan se i billedet her, det er, at det også bliver muligt at indtaste flere green fee pose ID-numre, for så kan du nemlig betale green fee for flere personer på én gang. Der kommer også en lille ekstra dialogboks, hvor du kan indtaste en notits. Det kunne for eksempel være, at du spiller på tee time kort, eller at der er taget 2 trolleys med i beløbet. Når du har indtastet green fee posens ID, e-mailadressen, hvortil vi sender din kvittering, og det beløb, du spiller for, så trykker du simpelthen bare gennemfør betalingen, og så vælger du den måde, du vil betale på. Det kunne være netbank eller med kort. Nu vælger jeg kort, og her understøttes stort set alle typer af kredit- og debitkort, der er i markedet. Til betaling, og her indtaster jeg så mit kortnummer og min udløbsdato og mine kontrolcifre fra for eksempel mit Visa-kort. Fuldstændig som når jeg handler på nettet og køber ting på nettet, for eksempel billeje, flybilletter eller diverse ting og sager. Når jeg har gjort det, så trykker jeg gennemfør betaling. Betalingen valideres og godkendes, og så kan jeg trykke fortsæt, og nu kan jeg spille golf. Klubben kan nu se, hvem der spiller golf, hvad de har betalt osv., men dig, der skal ud og spille, jamen du er klar til at tage afsted, så længe du bare lige har skrevet dig i green fee-bogen. God fornøjelse, og tak fordi du så med.